Det er sådan, at Maria hun har lavet sådan en flot lille bummer, der hedder, at hun har glemt at optage alt det, vi har rendt rundt og spurgt for. Så nu vil vi lave vores videodagbog igen. Mig og Maria er totalt ked os. Vi går rundt til lige tjekke, hvordan der er mennesker. Så vi vil tjekke musik, og vi nu af, hvem der er dernede. Og ja, hvad der sker. Og det er den her. Kom. På kulisser, fordi ja, de er nok kommet lidt længere. Det er mig godt nok er utroligt stille herinde. Men som I kan se, så er hele scenen ved at tage lidt form. Du har tilskuerplads, vi har fået lyset sat op. Scenen her skal være sådan cirka her. To be or not to be. That's the question. Hvad har I lavet i dag? Sæt lamper op og søvsug. Spændende. Blom, vil du forklare lidt om, hvad der hænger dernede og sådan noget? Kom. Mig og Simone, vi er gruppe 3. Og vi har scenerne, vi skal klæde professoren ud, og vi skal misundelse og roseri. Og så har vi også dansen, den der med kutterne, det der. Ja, jeg har set. Og så det her, det er Madsen. Nu skal være sådan lidt over the top. Og så det her, det er Ida C. Hun skal være meget sådan dyr. Altså hun meget mærketøj. Men jeg kan også godt lide Talita. Hun er professor. Hun er sådan lidt flower power professor. Jeg skal nu se sådan lidt, hvad mediefolk de laver, fordi at der er rigtig mange, der ikke ved det, og der er rigtig mange, der spørger. Så det her det er for eksempel noget af det, vi laver. Vi arbejder rigtig meget i Movie Maker, hvor vi laver reklamer og ting, som skal bruges til musicalen. Og det her det er en af dem. Det er noget af det, vi skal bruge i dag. Det er et interview. Og sådan arbejder vi meget intens, som vi kan se der. Og Jonas, hvad er det lige, du laver lige nu? Movie Maker. Eller Nej, ikke lige nu. ja. Normalt så, vi laver lidt forskelligt, men vi arbejder faktisk rigtig hårdt, så I får se, hvad vi har lavet på fredag. Det bliver godt. Smil! Wow. Det var ikke der, vi skulle trykke stop. Altså, kan man lige lade den push. Det er en bombe. Ja! Du kan springe helt Tommerup Efterskole. En kæmpe stor bombe. Fuldstændig. Og alle danskere med dum svineinfluenza kommer til at dø. Ja, svineinfluenza skal dø. Vi har der svin. Fucking svin, mand. Ja, svin. Og hele Fyn bliver jo udryddet for hele landkort. På hele Danmarks Fyn, landkort. ciao! Okay, men Mohammed, du må ikke få svineinfluenza nu, fordi at vi må bede til Allah. Først Allah, og så springer vi alle dumme danskere fuldstændig ud af landkort. Sjælland også. Ikke Sjælland. Det er okay, Sjælland. Det kan du godt lide. Hvor har du lært at tage til godt dansk, Kjell? Jeg ved det ikke. Jeg tror, min fætter har lært den. Din fætter. Hvad hedder ham? Han er Mohammed. Du hedder også Mohammed. Nu beder vi til... Hvad for en vej er Mekka? Den vej, ja. Er det Mekka, den vej, jeg tror, jeg har fået den svineinfluenza oven i mit ansigt. Fint nok, så beder vi. Du store, mægtige Allah. Du er min Gud. Min store Gud. Jeg vil op og have så mange søde jomfruer. Så er min kone, nu spørger nej, Mohammed. Har du fået svineinfluenza? Ja, jeg tror, jeg har fået svineinfluenza. Du holder dig væk. Du springer i der luft. Du må springe mig i luften sammen med de andre. Kom så, rejs. Mohammed, vi bliver overvåget. Vi bliver overvåget. Lad os filme! Sluk din kamera! Sluk din kamera nu! Sluk! Nå, jeg vil sige. Må vi lige se lidt mus? Vil du se vores mus? Ja. Er du ready?
den der.